Hvad så, velkommen til den her video her. I dag bliver det her en vlog. Det er fordi, det i dag skal lave en vlog, fordi at det er min storebrors. Han er blevet student nemlig, og han skal køre i studentervognen, og så derfor vil jeg lave en vlog om det. Ja, men I får lige et lille klip af, hvor han kommer afsted, og hvordan det ser ud og sådan noget der. So, you didn't wanna bother. Hard to get through, but I could hear the beeping when I called ya. Sådan er sådan, så det simpelthen ud. Står vi her og venter, og han kommer først her klokken 8:30. Lige nu er den kun 4:15, så der står lidt tid endnu, før han kommer. Så imens vil jeg gå ned i min lille pool herovre.